skal du? De gør et eller andet specielt ved dig, når du er herude. Det er også derfor, at jeg laver den her video for at vise, hvor rolig livet kan være væk fra hverdagens strabasser og alle de her ting. Det har været nogle hektiske dage i starten af vores Nordkap-tur her. Vi har mødt mange ting, som vi ikke havde regnet med, men det har også gjort, at vi er kommet frem til, at vi skal ikke regne med noget. Vi skal ikke forvente, at vi skal nå frem til et specifikt sted eller noget. Så det er også derfor, planen for nu af kommer til bare at være, at vi cykler, sætter en kurs mod Trondheim, som er vores næste store mål, og så cykler vi bare så langt vi kan, og så når vi når omkring 15-tiden, så begynder vi at finde et sted, hvor vi kan slå camp op. Måske sådan en hytte, som jeg sidder ved i dag. I dag har vi hviledag efter 4 dage på cyklen, 200 km. Det er igen det her, jeg havde regnet med, at vi kunne cykle 100 km. Og eller mere om dagen, så det ikke at køre et skift mellem 150 km og sådan en hviledag, men det kan bare ikke lade sig gøre i det norske terræn. I går der gik vi 20 km med cyklerne, hvor vi trak dem, og det var bare opad. Vi gik fra 100 meter over vandoverflade til over 680 meter over vandoverfladen på 20 km. Det er svært at cykle med, men det setup vi er kørende med. Og det gør også, at når man kommer til sådan en hytte her, så kommer der rigtig meget forløsning, fordi herude der er plads til, at du kan være dig selv, og plads til, at du kan vise, hvem du er, vise, hvad du føler, i stedet for bare at være inde i byen og være totalt forvirret og slet ikke tør at vise dit rigtige ansigt, bare have din maske på. Så jeg er i gang med at lave et kort med de her fantastiske steder. Vi har sovet blandt andet den her, som hedder Dumhusan, noget norsk,
som er virkelig, virkelig dejligt sted, som altså, jeg vil virkelig, virkelig råde dig til at tage herop. Det ligger 200 km fra Oslo af. Tag din cykel, din bil, din hund, din rygsæk, gør hvad du har lyst til, og så tag afsted. Du kan køre herhen til hele vejen op til hytten. Det vil ikke være noget problem, jo mindre din bil ikke er, ja, jo mindre din lille bil du har, så kan du gøre det. Men cyklen, den kan i hvert fald klare det, så slemt er det heller ej. Men vi vil lave en liste omkring alle de her dejlige steder, sådan så man kan få lov til at tage masken af, få lov til at være sig selv og få lov til bare at sidde sådan lidt i en pind, sidde og lytte på bålet, bare slukke mobiltelefonen, bare være væk fra alt det, som nu enten stresser dig i løbet af hverdagen. Og det vil du opleve nu, når du kommer ud til en spejlblank sø, og bare det eneste, der er her, det er dig, og så måske nogle beboere i skoven, som der ikke tør at komme her, fordi at de er bange for mennesker. Lige så vel som du måske er bange for bjørne eller ulve eller et eller andet, så er de sgu også bange for dig. Så derfor vil jeg bare sige til dig at tage afsted, og så vil du bare nyde resten af den her video sammen med mig, og lad os snitte en pind, og lad os spise noget godt mad, og lad os reflektere over hverdagens ting uden masken og hørevandene på. Thank you.
helst. Jeg har banetid til det i morges. I kan godt få